Hej, det her det er en instruktionsvideo i næsevejrtrækning. Det er i en kort version af næsevejrtrækningen, så den er typisk for dig, som er ny i at prøve at flytte din vejrtrækning fra at være meget højtliggende til at komme dybere ned. Så det vil sige, at respirationsfrekvensen og selve ind- og udåndingsbalancen og vejrhold vil være med meget kort interval. Det er helt klart meningen, at det her det skal køre i en kort periode, til du er klar til at lave den lange version, hvor vi kan tælle lidt længere, både på indånding, vejrhold og udånding. Det er vigtigt, at du, når du trækker vejret ind, gør det med modstand, og det samme gælder udåndingen, så du bedre kan lave en lang indånding og en lang udånding. Det gør du ved at forestille dig, at du trækker vejret gennem et sugerør. Du kan for eksempel lægge tungen om bagerst i ganen, og så formindske det rum, du trækker vejret igennem. Sådan her. Så det vil lyde lidt hæsende i vejrtrækningen, og det gør også ved, at jeg snæver lidt sammen i rummet, som vejrtrækningen sker igennem. Det er stadig ind og ud gennem næsen, men jeg laver en forsnævring. På den måde kan jeg forlænge vejrtrækningsperioden. Hvis du falder ind og ud af tempo, så bare koble dig på. Jeg vil køre en lang tælning, så du har tid til at komme ind i rytmen. Godt. Sæt dig godt til rette. Vær klar med en finger på det ene og det andet næsebor. Træk vejret ind. 2, 3, hold. 2, ud. 2, 3, hold. 2, ind. 2, 3, hold. 2, ud. 2, 3, hold. 2, ind. 2, 3, hold. 2, ud. 2, 3, hold. 2, ind. 2, 3, hold. 2, ud. 2, 3, hold. 2, ind. 2, 3, hold. 2, ud. 2, 3, hold. 2, ind. 2, 3, hold. 2, ud. 2, 3, hold. 2, ind. 2, 3, hold. 2, ud. 2, 3, hold. 2, ind. 2, 3, hold. 2, ud. 2, 3, hold. 2, ind. 2, 3, hold. 2, ud. 2, 3, hold. 2, ind. 2, 3, hold. 2, ud. 2, 3, hold. 2. Det var en kort version af næsevejrtrækningen. Når du har trænet den her lidt, så kan du kigge på den version, jeg har, hvor der er lidt længere vejrhold og lidt længere udskiftning i forhold til ind- og udånding.